Ja, hallo og velkommen til min lille blog her omkring skifter motor BMW N47 D20C fra 2012 i en 320 diesel, som er gået ca. 518.000. Jeg har kørt i den i 100.000. Jeg aner ikke historikken på kædeskift og så videre, men den har kædestøj og trænger til skift af kæder, diverse tandhjul samt måske glider. Det må vi lige se på, når vi får den rykket fra. Jeg rykker den ud her på liften med, og så bruger min nyindkøbte værktøjskran. Og så håber jeg på det bedste. Pas på, gearkassen sidder fast med Torx, så jeg har købt et sæt her. 2 sæt. Kvarttoms og halvtoms. Og jeg skal nok opdatere, hvad for noget værktøj jeg bruger undervejs. Jeg har også købt sådan et særligt chainsæt. Kinesersæt til at holde kransen og crankshaft, når jeg skal rykke fra hinanden og have det justeret igen. Det er bare det. I kan se med, hvis I lyster. Jeg går i gang. Så har jeg motoren af gearkassen. Det sagde swoop. Nu er jeg rykke ud. Han har lige sat sig på broen dernede. Jeg skal hejse den over der. Jeg tror faktisk bare at hejse den nu. Det gik faktisk rigtig glat. Ja, den har løsnet sig. Husk alle boltene. Så nu skal den bare sådan op. Sådan rimelig straight up. Jeg har lige taget det ene motorbeslag af i den ene side. Det sidder godt fast, men det gik. Dag 5, og det er blevet aften 5. Det her, det er quick and dirty. Kan I se? Nu er jeg ved at få dækslet af.
Ja. Jeg har fået en spalte på 1 centimeter. Jeg skal faktisk se lys på den side. Det her, det står der ikke i DIYs, at det er svært. Det er ikke sådan noget, der lige skrider. Og så hernede, en tysk surprise. Jeg har lavet markeret heroppe, der sidder der også en Torx gemt. Så da jeg fik den af, og jeg har ikke banket noget og smadret noget. Nu kan I se kæderne. Det bliver spændende som juleaften. Så nu 2 minutter mere, så den af. Så får jeg lige en opfølging. Spændende. Og det her, selve toppen, den bliver jo siddende. Ventildækselpakningen er utæt her, det kan man se, den skal skiftes. Men den her fætter her, den kan du ikke få af, for det er hele toppen med manifolden. Så, og jeg skal ikke have den planslæbet, så. Men den er jo også skruet ned her. Så, og der er en hel samling af skruer her. Smukt. Her skal vi lige se. Det ser så let ud på video. Det er ret stramt. Okay, den her er sådan. Det er ikke på tensioner-siden. Det må være. Og så den stramme side her. Nej. Okay. Det er løs. Den er meget løs. Jeg kan vide, om det skal være det. Jeg har så kun købt den øverste kæde. Det der skal jeg kigge lidt på. Men der er så ingen strammer på det. Det er meget. Heroppe. Ah. Godt. Se her. Nej. Okay. Og det må være den stramme side der så. Eller hvad? Den er lang. Det tror jeg skal være sådan. Det er den, jeg kan høre, der rasler. Kæderaslen. Og den her fætter her. Man siger nogle dimensioner. Det er jo nærmest motorcykelkæde på nær den øverste. Det er en cykelkæde. Mountainbike. Og så her. Fede kæder. Okay. Jamen, så fik jeg syn for sagen. Det var god nok. Den var dårlig. Så. Og jeg er kommet så langt, så godt. God aften, og tak for nu. Ja, velkommen tilbage. Nu er jeg ved dag 8. Grunden til at snøfte, det er lidt koldt. Der var frost i nat i værkstedet. Men her kan vi se, at jeg har fået, det hedder vel Common Rail, manifolderne af. Manifolden var her. Her sad dyserne 1, 2, 3, 4, som jeg har navngivet dem. De ligger så herovre. Fra venstre 2, 3, 4. Nogle er mere rustne og medtaget end andre. Husk, den er gået 518.000. Så nu arbejder jeg på at få dækslet af, uden at falde i mit lille værksted. Og jeg har købt pakning, og jeg har løsnet alle de her Torx. Honning er sundt. Krukkerne kan bruges til opbevaring. Så det er det, jeg gør nu. Og selvfølgelig alt det her kæde, kommer senere. Først skal jeg altså ventildækselpakningen af. Have den fornyet. Have samlet alt det her igen. Efter jeg har skiftet. Jeg skal lige pege her. Det er tandhjul, som sidder til den lille kæde. Den smalle. Den jeg kalder cykelkæden. Og jeg kom i tanke om, at når jeg får skilt tingene ad, sådan som det er samlet, så kan jeg ikke se, at det har været skilt ad før. Så jeg tror sgu, det her, det er den originale kæde og hjul. Men det kan jeg måske se på tandhjul. Jeg har købt tandhjul,
og nye torkskruer, fordi jeg er blevet klogere på flydespænding på moment, når man drejer til. Det skal være i orden. Ligesådan svinghjulet, som jeg har været købt brugt. Et man til der. Det er ikke det der, det er det gamle. Det skal tilspændes med moment 105 Nm minimum. Jeg går ikke over 110, men kommer lidt ind på, hvor god min moment nøgle er. Så det er det, jeg har gang i det. Godt, nu er jeg kommet så langt. Jeg har lige fået mærket lidt op, og så prøvet at låse knasten hernede. Jeg har lige lagt en lille klod, for jeg vil ikke have pakninger og så videre. Lad os på den her pakning. En hård pakning her. Ting, når jeg har skrabt noget og renset noget af, at det glipper ned i bundkarret. Men prøv lige at kigge her, hvis I kan se det. Prøv at se, hvor løs kæden er. Hvor meget slægt der er på den. Det der, det er næsten... Ja, undskyld kamerakvaliteten. Men der er virkelig slægt på. Det kan måske se bedre se fra neden. Jeg ved godt, gliderne har jeg jo taget af og sådan noget, men den må helt sikkert være strukket. Og vi kan også se her på de her dæmper, eller hvad de hedder. Tensioner hedder det vel på engelsk. Jeg kalder dem patroner, at denne her, den originale BMW, den var faktisk, ja, jeg har målt. Jeg tror, den er knap 2 cm. Det skal vi lige se. De her shoes, da jeg målte, inden jeg tog den af, ja, det var, den var cirka 1,8 her, den så 2,2, 2,3. Det vil sige, der var kun 4 mm tilbage, før den var helt i yderstilling. Den her, den er jo, de bliver jo trykket ned af kæden, af gliderne, når man strammer op. Men den her, den havde så ikke ret meget vandring tilbage, så kæden har helt sikkert været strukket ud. Og det er nok ikke den originale, men den har været skiftet en gang før. Det synes jeg også, jeg kunne se på pakningerne. Den måde, at ligesom Fabrik, så tror jeg ikke, de kører sådan lidt random rundt. Der er strøget noget, hvis de kan olie ind i hullet der. Ja, det er sådan lidt. Den har været skiftet før, kæden. Jeg tror i hvert fald, den øverste har været. Gliderne, det er samme farve. Og, gliderne. Prøv lige at se her. Det er 2 glider, jeg har taget af. Man kan se sporene i den fra kæden. Der er ikke noget, der er knækket. De er hele og sådan noget. De er jo ikke gået i stykker. Her. Og man kan se tydelige slidmærker, men god kvalitet. Jeg tænker også, at det er står på hovedet. Det står for BMW. Det er de dyre. Det var så på hovedet. Nej, det er ikke på hovedet, det der. Ja, der står partnummeret. Det har i hvert fald været eftermonteret med de originale. Jeg tror også, bilen har kørt så autoriseret service, før jeg fik den. Det er bare mig, der er uautoriseret. Men jeg fortsætter, så skal jeg på en måde lige have. Og det fine med de her tandhjul, de er jo synkrone. Undskyld. Så jeg skal ikke være så bekymret for, hvis jeg rykker den her. Den giver sig lidt. Den er jo sat på, men skal spændes i de der her. Der er en vandring på. Der er en mening med alting. Også med det her. Og det er, at man kan justere. Og den her side bliver spændt op på en glider. Den kommer ind her med ny, eller med eksisterende bolt. Og så en glider på, så skubber den ned. Det er den her, så vidt jeg husker. Den kommer til at sidde derinde. Klik ned over den der lille bolt, der sidder dernede. Så strammer den op, og så på den anden side, og får vi denne her fine fætter på. Nu skal jeg lige vente mig rigtigt. Spændende. Og det er så forkert der. Nu må jeg sådan her. Yes. Og så trykker tensionen ind her på den her side herfra. Det her der. Det her der er hul. Så jeg fortsætter. Ja, så har jeg det her særlige værkstedskit. Hun kan låse krumtabaksen og trække diverse tandhjul af.
Men det vigtigste stykke værktøj her, det er lige den her. Den låser simpelthen ned over. Jeg skal lige se, om jeg kan gøre det. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Jo. Den låser her i det her mellemrum ned omkring den crankshaft, den krankaksel her. Sådan at, og det kan man se, det er jo tandhjul der på bagsiden her. Og der er 2. Jeg kan prøve at vise det her. Sådan. Og i og med at du sætter værktøjet her ned, og det låser her. Det låser lige her. Nu skal jeg prøve at vise det. Det låser der. Det er faktisk kun på den låser. Og her der laver den bare sådan en lille overspring og ned til det her land. Så låser værktøjet fast på knastaksen og fastholder kæden. Den er tandhjulet, og jeg har sat skjoldet her på, endelukket på igen, fordi jeg skulle have det gamle svinghjul på med den der særlige not, som man kan sætte ind i her fra værkstedskittet. Den går igennem, der er en lille prop, man rykker ud, en plastikprop. Så er der faktisk hul herfra, altså igennem, og det er kun skjoldet der, det er ikke på selve motoren. Og så på bagsiden af svinghjulet, der er der et hul. Det kan vi se på den nye. Skal jeg prøve at vise dig det her så på koblingssiden. Den nye, det er jo så en brugt del, men som er fungerende, velfungerende. Det er den her lille indfræsning eller hul, og der passer det der værktøj ind i og låser. Så er knasten låst, krumtappen låst, låst. Og så kan jeg begynde sådan lige stille skiltet. Få kæden af med gliderne og sætte den ny. Så skal jeg have den her fætter ud, svinghjulet af igen, så skal jeg have skjoldet af igen, og så skal jeg have kæden på tandhjulet dernede, og så have forseglet ny sealing på her, så passet skjoldet på igen, det nye brugte svinghjul på, i stedet for det her, som er helt færdigt, fordi der er slør i og skævt. Så det er det, jeg giver mig i kast med nu. Her har vi så den nye. Jeg mener også, det er en Phoebe. En anelse tykkere, synes jeg. Men jeg sætter de nye dele på, og så viser jeg lige, hvordan det kommer til at spille. Så er det dag 11 eller sådan noget. Nu har jeg endelig fået påmonteret det nye brugte svinghjul. BMW 320 F31 manuel. Og der er nogle ting, man lige skal være opmærksom på. Der er 8 nye strækbolte i. Dem har jeg købt originalt hos BMW. Kode BMW naturligvis. Hulen. Men defekte, så kan jeg vise det på, at det her, der er sådan en lille not inde på krumtappaksen, hvor man kan se her, at der er et aflangt hul her. Og det er fordi, at den kun passer i den, og den passer i hvert fald slet ikke i det der hul der. Så det skal man lige være opmærksom på. Så altså en lille not, få den passet ned over der, og så få krydsspændt. Først fingerstram, og så spænde efter alle kunstens regler. Så ser det sådan ud, og når jeg slår momentet op på autoduk, hvis det er rigtigt, så er det 105 Nm. Godt, velkommen til den her del omkring rensning af inlet valves, indsugningsportene her for luftfilteret. Og det ser jo sådan her ud. Selve manifoldet. Plastik med de her swell.
det der spjæld med motor herude. Nu er motoren afmonteret, men her. Du kan se, jeg har allerede været i gang med at rense lidt. Det har set meget værre ud. Det jeg ville vise, det var, hvordan jeg har forsøgt at rense dem. Jeg har lidt et førbillede, jeg lægger op, men det er jo sort, men når man kan skrabe i det, så kommer der sådan en sodbelægning i. Jeg har simpelthen brugt min gamle tandbørste. Og så viser det sig, at det petroleum, som jeg fylder på Zippo-ovnen her, det virker utrolig godt kontra diesel. Jeg starter først med at rense med diesel. Men det der petroleumsprodukt der, det kan man et eller andet. Det har i hvert fald oplyst en del. Nu sætter jeg lige støvsugeren på, og så får jeg skrabt med skruetrækkeren. Det er simpelthen skrabt med. Nu er der ikke nogen mekanikere, der må se det her. Og så taget nogle af de værste flager. Og det var ligesom, at det var de 2 sidste porter herhen, at inlet valves, der var værst. Og det er måske fordi kølestrengen er længst, så den luft, der bliver kølet længst, den når de 2 sidste porter, og så kondenserer, eller så sætter soden sig nemmere. Men altså, der var også masser af sod herinde, så jeg tror sgu ikke rigtig noget mønster på det. De har været dygtige, de ingeniører, de konstruerer det her. Der er lige meget skidt i alle, så at sige. Så nu støvsuger den, og så sætter jeg manifolden på. Den sætter manifolden, og de der spjæld der, de får også lige en gang skrab. Og så prøver jeg ligesom at få samlet det igen. Dyserne har jeg i blød dieselolie, og jeg har skrabt på dem også med tandbørsten. Og der er de der flameskiver, de ligger der nederst, sidder nederst. Og jeg har prøvet at google en mulig dyserens, men det er indvendigt. Nu tager jeg i hvert fald det værste udvendigt. Vi vil se, der er i hvert fald en af dem, eller 2 af dem. 2 meter, så jeg tror, det er to helt nye dyser, der er sat i. Som sagt, jeg har ingen historik på bilen, så det kunne blive det, jeg kan se. Så det var bare det. Så kom dagen. Det er 12-13 stykker efterhånden. Jeg har fået motoren ilagt igen. Sat på beslagene dernede et eller andet sted. Jeg skal i gang med tilslutning i morgen, diverse el og vand. Og som I kan huske, klimapumpen, kompressoren, aircondition, den er jo bare stridet op her, så der kredsen er ikke brudt. Sådan ser det ud. Der er lige en ting omkring oliepinden hernede. Der er en O-ring, når man rykker den af. Og den O-ring, den forsvandt i kampens side, så jeg troede, jeg havde fået den ned i bundkarret. Det havde jeg så ikke, men jeg fik det ud af det, at jeg fik hældt en halv liter ren olie igennem. Og vi kan se resterne her af det. De er stadigvæk sort, når man hælder ren olie på en ellers motor, som er helt tømt for olie, så der sidder meget snavs rundt omkring. Men alt i alt, det lykkes, fordi altså stjernen derinde, som jeg kalder det, shaften fra gearkassen, den rammer koblingen, når man balancerer motoren ind på plads der. Det kan man også gøre på jorden. Men jeg havde et problem med at samle og få sat boltene sammen med gearkassen. Og det her hack, det var, at jeg så lige hævede min service sakselift her til det yderste klik. Så der er lige sådan en god 80 cm. Og så kunne jeg løfte og presse og skubbe og mase lidt. Og så hjælper boltene til på gearkassen. Jeg kan lige prøve at vise det. Så kunne jeg trække det sammen. Og starterne har jeg genmonteret. Tørret alle de olie af, som den utætte ventildækselpakning har så forårsaget over de sidste par år, tror jeg. Så jeg tror næsten, det bliver en helt ny bil. I morgen skal jeg have alt det her på igen. Okay, det er så det gamle ledningsnet. Jeg har skiftet ledningsnettet, men styrboksen herinde. Der er ikke ret mange bolde tilbage. Jeg har fundet den her fætter. Og en bold i overskud, så bliver man sgu altid lidt bekymret. Men enten, jeg har lige set den er rusten. Jeg kan vide, om den har bare også i gevindet. Jeg tror simpelthen, den har ligget oven på gearkassen. Jeg tror, det er en spærre fra den mange kilometer fra tidligere service. Mit lille værkstedsspor. Igen. Safety first. Her er noget kobberfedt. Det er rimelig godt.
beskyttelsesbriller. Spejlet her har vist sig at være rimelig godt, da jeg skulle have bolden af. Men i morgen så kan jeg forhåbentlig få samlet det sidste, og så skal der strøm på, så må vi se om den kan tørre ind. Men først og fremmest skal jeg have olie på, for den står skraldtør uden olie. Så det skriver jeg på min natbord. Det var bare fra nu. Så tak for nu. Undersøgelse af kæde på BMW motor F31 N47D20C årgang 13, kørt 518.000, skiftet kæden her, har selv kørt 100.000 kilometer de sidste 100.000, kender ikke service og historik på motoren, men eller bilen som sådan, ikke andet den er rimelig velplejet. Jeg har selv skiftet olie for hver 10.000. Prøv at se her. Det er så det eneste led, jeg har kunne finde, hvor der er denne her, skal vi sige, skavank. Hvis den ellers kan fokusere kameraet, så kan man se her. Jeg har malet den hvid, for at markere det. Det er rutscher. Men der er som sagt kun et led, der er dårligt. Men det er nok til det store arbejde. Om det har kunne give anledning til kædestøj, det synes jeg jo ikke. Sådan en diesel, der har kørt 500.000, den snakker lidt. Ret tankevækkende. Så det her, det er en pendant til de her videoer, som diverse automekanikere, som er uddannet. Jeg er ikke uddannet mekaniker, jeg er bare nysgerrig. Den er god nok. Den er dårlig. Så jeg prøver at finde ud af noget historik, hvor mange kilometer den her kæde har kørt. Men det jeg opdagede, da jeg skiftede til det nye mærke, Febri-kæden her, købt ved Autodoc, det er, at den var meget kraftigere. Så den er opgraderet. Og det var selvfølgelig, da BMW fandt ud af, at det duede ikke. Så, men ellers en drønstærk motor. Godt projekt. Tak fordi du kiggede med.